Jeg hedder Troels Andersen. Jeg arbejder til daglig med teknologidrevet sundhedsudvikling i PA Consulting Group. Derudover er jeg formand for Dansk IT's udvalg for sundheds-IT, hvor vi arbejder med nogle af de samme temaer. Grunden til, at det er et rigtig spændende område, som jeg har kastet mig over, både i Dansk IT's frivillige sammenhæng og professionelt i øvrigt, er, at det flytter rigtig meget på den måde, vi udvikler vores velfærd og vores sundhed på i dag i det danske samfund. Nogle af de temaer, vi kommer til at beskæftige os med i 2018, det er sundhedsdata. Et tema, der er på de flestes læber, og herhen mod slutningen af 2017 ramte Ekstrabladets forside ikke mindre end 2-3 gange. Det er også spørgsmålet om, hvordan det offentlige og det private kan indgå partnerskaber i forhold til at udnytte den teknologiske innovation langt bedre, end vi ser i det danske sundhedsvæsen i dag. Og det er spørgsmålet om, hvordan vi bedst muligt får nye teknologier som telemedicinsk hjemmemonitorering og den meget udskilte sundhedsplatform til at fungere bedre til glæde for klinikere og til glæde for patienter.